Hej, velkommen YouTube til den her rundvisning på Multicraft. Serveren den er ved at være færdig nogenlunde nu, og vi er ved at styre på det hele. Og jeg vil give jer en lille rundvisning på serveren. Det her det er vores spawn. Jeg går lige game mode 1. På serveren der har vi parkour, faction, admin shop, survival. Andre portaler går vi ind på og kigger lige om lidt. PvP World, Donatorrum, Towny. Ja, det er sådan set mest af det. Her i Spawn, der er der noget med hvem der har købt. Hvem der er den seneste der har købt. Og som man kan se lige nu, der er det Claus Vejgaard, der har købt for 45 kroner ind på vores donation shop. Og herover der har vi så hvem der har votet mest. Lige nu kan I se topvoteren, det er Frontes, som har votet 64 gange. Her der har vi så, nu kravlede jeg dyr rundt i nakken på mig. Her der har vi så hvem der har spillet mest, og den der har spillet mest det er mig, 245 timer. Og nummer 2 det er Philip er en pik. Og herover til sidst der har vi så hvem der har doneret mest, og I kan se top donator, ham der har doneret mest, er Frontes, som har doneret 338 kroner. Og den anden højeste er Sippe, som har doneret 155 kroner. Men vi vil lige gå ind i den der hedder andre portaler. Vi vil lige gå ind og se. Her der kan I så se at der har vi Food World. Vi kan lige gå ind og se. Bum. Der kan man så komme over og dræbe dyr. Og få penge ud af det, fordi jeg har et plugin på, så hvis du dræber en ko eller et monster, så får du så får du 2 kroner. Og hvis du dræber en person, så får du 10 kroner. Så kan man ellers rende herover og dræbe monster og få noget mad. Grunden til at få så meget ud af det, fordi den der pickaxe er enchanted level 1000. Men det er en helt anden sag. Her er der så en hel masse mobspawner nede i gulvet. Så kan vi lige gå back. Hov, det var så forkert. Spawn. What the fuck? Gå nu til spawn. Sådan. Og vi skal gå ind i andre portaler. Det er herover. Det er herover. Jeg rendte ind i den forkerte. Hvad sker der, mand? Andre portaler. Grunden til at tingene står på engelsk i. Hvorfor fanden bugger den sådan? Grunden til at tingene står på engelsk i serveren er, fordi det sådan set er en international server det her. Og engelsk det er ligesom verdenssproget. Så her der har vi Skyplug. Der kommer du bare hen i sådan et her rum, hvor alle commandsene står. Så der er ikke så meget med i det. Kan vi lige gå til spawn igen. Ja, jeg undskylder, den er lidt langsom. Det er fordi, jeg lige gør med at downloade nogle spil samtidig med at optage. Det er ikke det smarteste, man kan gøre. Det er også derfor, den bugger her, når jeg teleporterer rundt. For helvede mand, stop nu. Ej, nu kræftede mig nok. Er du ved at være der nu? Tak. For helvede. Nå, nu kom den. Så går vi ellers tilbage. Og nu synes jeg bare, at vi skal lade med at TP rundt. Det var så forkert. Det var så Donator Room. Så render vi lige ud igen. Det er virkelig svært at finde rundt, når den bugger sådan. Så render vi ind i andre portaler. Jeg skal lige se, hvilken portal der er den sidste herinde. Det kan jeg ikke huske. Den sidste portal, det er
mob arena, hvor du kommer over og kæmpe monstre, og så laver den automatisk baner for dig, hvor der kommer flere og flere monstre ind. Ja. Så hvis donatorrum, kan vi lige hurtigt flyve derind, så går det lidt stærkere. Der har vi en shop, hvor at man får 10% rabat fra den anden admin shop, fordi man donerer. Og der har vi så Creative World, som vores guld donator og vores diamond donator kan komme ind i. Iron donator og stone donator, de er ikke høje i rang nok. Så er parkour. Lige nu der viser jeg bare, så kan jeg lave noget mere specifikt senere. Jeg skal bare lige vise jer det. Her, der har vi så en lille parkourbane. Skal du op ad der. Og de forskellige blocks der er her, de har forskellige hvad hedder sådan noget? De har forskellige gøremål, når man spiller parkour. Lige nu så gør de ikke noget. Og så er slutten på parkour heroppe. Det kan jeg lige vise jer på et andet tidspunkt, så kan jeg lave nogle mere specifikke videoer. Det er det bare lige en lille gennemgang af det hele. Så har vi admin shop herinde. Det er præcis samme som donation shop, det koster bare 10% mere. Som vi kan se, der er armor hernede, og heroppe der har vi... skal jeg lige rappe rigtigt. Heroppe der har vi tools og sværd og sådan noget. Ja, det er sådan det mest af alt det. Så render vi tilbage igen. All the way back. Og den sidste, tror jeg, har vi andre. Admin shop har været inde i, parkour har været inde i, donatorrum har været inde i. Så er der Survival World. Det er hvor man kan komme ind og claime med en guldskovl. Guldskovl, hvor du højreklikker det ene hjørne og højreklikker det andet hjørne. Det. Der kommer nogle tutorials på, hvordan man gør det specifikt. Her er der Faction World. Det er hvor man skriver /F, og så får man alt command, at man kan lave en faction. Det er sådan mere for dem, der vil spille lidt mere risikabelt med deres ting. Her er der så Towny. Det er... Jeg vil mene, det er rimelig safe. Det er så, hvor du bruger commanden /T i stedet for, og så... du kan se, jeg er i town, der hedder Minibelt. Ja. Og der vil komme til at stå alle steder her ved de her skilte, vil der komme til at stå sådan en her, hvor du kan højreklikke, og så kommer der frem i chatten en, så kommer der et link frem i chatten med tutorial til, hvordan du gør det. Det har jeg bare ikke lige fået sat op til de andre endnu. Ja, det var bare lige Spawn, jeg ville vise jer. Det var lige, hvad vi havde på serveren, og sådan en lille gennemgang af det hele. Så vil der komme noget mere specifikt senere. Så, vi ses. Hej hej.